og min anden kanin. Og de sad i sådan, lad os bare sige, ved et kontor. Og så sagde den ene, nej, de sad i et badekar. Og så sagde den ene kanin til den anden, vil du ikke sådan putte sæbe om bag på min ryg? Og så sagde den anden kanin, tror du, jeg er et skrivebord, eller hvad? Nej. Nej. Ja, jeg hedder så Iver. Det er faktisk, som I tydeligt kan se, et seriøst problem. Og nu er der mange folk, jeg har ofte spurgt min mor, hvorfor det egentlig var, at jeg hedder Iver. Og så normalt har jeg sagt, jamen det er fordi, at det var så et dejligt navn. Men her, jeg tror jeg bare, hun har haft en pissehård fødsel. Så hun sad og kiggede ned på den lille baby, og så tænkte hun, hvad skal jeg egentlig kalde ham? Iver. Jeg kalder ham Iver. Lille lort. Det var sådan den samme mor, som startede min 18-års fødselsdag med at sige, Iver, du har aldrig nogensinde været ønsket. Og det er jo dejligt, når man starter en tale herfra, så kan det kun gå opad. Men jeg lykkedes alligevel at få den lidt ned. Det gør det altid for min mor. Hun har så et dejligt aura omkring sig. Hun har ofte sagt, Iver, grunden til at fraskilte mig i min biologiske far, det var dig. Du kom ud, så sagde jeg bare, det her går ikke. Og ja, det er jo så et seriøst problem, og nogle gange så græder jeg også. Christian Fuldorf. Jeg lyver en del. Det gør jeg ikke. Det gør jeg. Jo, jeg gør. Jeg lyver meget. Jeg lyver altid mig selv bedre end jer. Altid meget bedre end jer. For et stykke tid, et halvt år siden, havde jeg et blåt øje. Så møder jeg en kammerat. Og så siger han, du har fået et blåt øje, fortæl mig hvorfor! Meget aggressiv type. Du har mig ikke så meget om ham, faktisk. Men det skal jeg nok. Og så kommer jeg i tanke om, hvad det er for en historie, jeg skal til at fortælle om. Og tænker, det er ikke nogen god historie. Det var noget med, at jeg sagde, ikke nak og gik ind i en dør. Det er ikke nogen god historie at fortælle. Så det er digteren med det samme en historie op i hovedet, men siger, det der sker, det er, jeg er inde på et diskotek. Jeg kan ikke få lukket mine sko. Så kommer der en fyr over til mig og siger, har du et problem? Og så siger jeg, sjovt, du spørger. Det har jeg faktisk. Og så siger han, skal du fronte mig? Og så siger jeg ved ikke, hvad fronte betyder. Det er ikke et ord, der ligger i mit ordforråd. Så jeg vælger at spørge ham, hvad betyder det at fronte? Og han siger, skal du have front mod mig? Og jeg siger, det gør jeg sgu da ikke, jeg shoulder dig jo. Så slår han ud efter mig, jeg dukker mig, jeg bliver ramt. Han slår ud efter mig en gang til, jeg dukker mig, jeg bliver ramt en gang til. Han slår ud efter mig en gang til, jeg dukker mig, jeg bliver ramt en gang til. Og der er det, jeg bliver i tvivl, om det er den rigtige kampteknik, jeg bruger. Jamen, der bliver jeg sur på den her dværg. Og skubber ham, så han falder ud af rullestolen.